Så jeg bliver lige nødt til at lave så et lidt improviseret foredrag. Nu har jeg forberedt det ud fra de her ting, jeg har lagt ind med billeder og eksempler og guidelines og det muligt. Så det må så være en anden gang. Men jeg kan lige lave en lille forkortet version af det, som så lige bliver efter min hukommelse og alt sådan noget, så den lige rækker til. Men så er det desværre, og det virker jo altid, og jeg har netop tænkt, at ej, nu holder jeg et foredrag i Martinus, og så har jeg købt mig en projektor. Fordi jeg vil ikke være ude for det der med, at det ikke kan lade sig gøre. Jeg vil være helt sikker på, at uanset hvad, så skal det kunne køre, ikke? Så går jeg med livvarmer senere. Det synes jeg. Det synes jeg. Jeg vil lige sige, altså jeg kan huske en af de første gange, jeg så et foredrag, det var i Almind i Viborg. Og det var nok før, du købte projektoren. Og jeg var til det foredrag, og så duede den der projektor, der var ikke. Og jeg havde tilfældigvis lige en projekt derude i bagagerummet, kan du huske det? Og så hentede jeg den, og så fik vi til at køre. Ja. Så jeg tror, du har købt projektet derefter, fordi... Ja, der var frøet nok lige såret, ikke så? Ja. Ja, det er det, så... En projekt på bordet er bedre end 10 i kampen. Så du kan sige det, Lars. Det var da en stor vismag. Ja, men dit foredrag hedder jo Den gamle og den nye verdensimpulses skæbne opfattelser. Skæbneopfattelser, ja. Og så er det sådan, at vi jo har den store glæde her i forsamlingen at have lidt af en ny forklaring på hele verdens altid og hele vores personlige udviklingsbaggrund. Fordi vi stammer jo fra et åndeligt univers, hvor vi kan gå mange, mange år tilbage, formentlig millioner år tilbage, fra hvor vi går fra en tilstand, vi går fra en tilstand af mineral, materie, til en tilstand af organisk materiale. Vi går ind i planteriget, og det er jo en overgang, hvor kan man sige, det første, kan man sige, den første del af menneskeheden, den nuværende bevidsthed, den vi har i det nuværende spiralgrebsøg, den dannes. Og der har vi jo den fortælling fra Adam og Evas uddrivelse af paradis, at vi skal ind i en indlæringszone. Vi skal lære livet at kende for godt og ondt. Vi skal vide, at her gør det ondt at fejle, men vi skal ubenhørligt ind i en ny fase, fordi som tidligere fordragsholder har sagt, at så er vi jo i en udvikling hele tiden, og som Jan sagde, så går man kun fremad. Man går fremad og opad. Fremad og opad. Så det er et spiralkredsløb, det er ikke et centrum, det er ikke en cirkel, som jo indgives i nogle af de østlige spirituelle retninger. Der er der netop det her med en cirkel, der er angivet. Men det er det ikke. Det er en kan man sige, spiraludvikling, der går frem og opad. Så det skridt ud af den åndelige verden, det skabes jo ud fra salighedsriget, eller kan man sige, hvis man ser det fra den jordiske side, så kalder vi det mineralriget. Og det er jo der, hvor mennesket har en tilstand af isolation. Mennesket er i en lukket tilstand, som kun manifesterer sin bevidsthed tilbage i tiden til hukommelsen. Sådan forstået, at det kommer fra den guddommelige verden, som er et utrolig intenst forløb. Det er et intenst sted at være, hvor der sker utrolig meget. Men de vilkår, vi har i den åndelige verden, er jo sådan, at vi ikke udvikler os i den åndelige verden. Det vil sige, at når vi forestiller os, at når vi nu engang får kosmisk bevidsthed, så er vi nået til det maksimale punkt af udvikling. Så det vil sige, når vi får kosmisk bevidsthed, så har vi nogle inkarnationer, hvor vi sådan glider gradvist ind og ud af den åndelige verden, den fysiske verden. Men der er vi jo sådan i princippet ved at være færdige med at hælde nyt på tanken, så at sige. Der kommer vi ind i en ny verden,
hvor vi kan lægge nogle lag til, men ikke, kan man sige, ændre på vores grundlæggende udvikling. Så der er det også derfor, at alt muligt peger på, at vi skal uddanne os i alt muligt sjov, skæg og underholdende i det liv, vi har. Fordi vi har kun en begrænset tid til at hælde på tanken, før vi kommer ind i den åndelige verden. Hvor den påfyldning så at sige stopper. Så hvad kan vi så forestille os, når vi er inde i de der åndelige verdener igennem millioner af år? Og Martinus bruger betegnelsen millioner, han bruger ikke milliarder, han bruger millioner. Så der er så meget tid, men ikke uendeligt. Så kan vi forestille os, at så er det det samme væsen. Så sker der ikke noget nyt egentlig. Vi kommer rundt i en masse fantastiske tilsvær, altså svære og niveauer, og vi kommer rundt i nogle fantastiske verdener, som vi overhovedet ikke har nogen som helst form for fantasi til at forestille os. Men vi udvikler os ikke videre, fordi hvornår stoppede vi med det? Det stoppede vi med, da vi kom ind i den åndelige verden. Så vi kommer ind i det rigtige menneskerige, vi kommer ind i visdomsriget, og vi kommer ind i det guddommelige verden. Og i de mængder af år, hvor vi er der, der sker der ikke nogen grundlæggende forandring ved os. Så det bliver vi altså simpelthen så træt af, at der ikke kommer nyt på tanken. Og hvordan får vi hentet nyt på tanken? Vi skal ind i den fysiske verden. Og der hvor vi står, hvor vi jo synes, at det er så fantastisk at tænke på, at vi kommer ind i den åndelige verden. Og vi kan jo ikke på nogen som helst mulig måde, vride ud af vores fantasi den modsatte situation. At vi er så trætte af, at vibrationerne hænger helt op under loftet hele tiden. Og der er guddommeligt smuk, og det hele flyder i mælk og honning, og der er kun salighed til. Det har vi jo på nuværende tidspunkt ikke rigtig fantasi til at forestille os. Og hvorfor ikke det? Det er jo fordi, vi skal kigge helt over i den anden ende af fjernkaldsbilledet. Er det nemt at se derovre? Ikke umiddelbart. Så vi skal i hvert fald have forklaringer til, hvordan det er. Så når vi nu kommer ind i det her salighedsrige, hvor vi så er helt, kan man sige, stagneret, og vi er helt i en indadvendt position, hvor vi udelukkende har vores eget selskab, men det selskab, vi så har, det er, at vi kigger tilbage i tiden. Så kan man sammenligne det lidt med, når vi nu midt af dage kommer på plejehjem og alderdomshjem, eller hvad det hedder, at vi kan sidde og kigge og lidt tilbage og tænke, ej, hold nu op, og der var jeg på telttur og på cykeltur, og der var jeg på rejse, og der var jeg på kursus, og der var det, jeg så uddannede mig i det. Er der sådan lidt paralleller? Ja, en lille smule. Så der hvor vi så tænker, så nu skal det være. Så er Bibelens historie jo sådan, at Adam og Eva bliver loppet af slangen, og så er der jo lidt fortolkningsdivergenser, fordi at Martin siger, at den her, kan man sige, underrolle, som slangen får, er den korrekt? Nej. Nej, det er den egentlig ikke. Fordi at vi kommer ind i et nyt afsnit, og vi skal for så vidt have hængt mere på tanken. Vi skal uddanne os videre, vi skal udvikle os videre til noget, som ligger på et højere plan. Så vi kommer ind i planteriget, hvor Adam og Eva-væsenerne jo stadigvæk har en sovende tilstand. De er ikke bevidste, Adam og Eva, i det her tilfælde. Og Adam og Eva er stadigvæk dobbeltpolede. De er selvbefrugtende. Selvbefrugtende, ikke at misforstå med selvbestøvende, men selvbefrugtende. Det vil sige, at de har begge kønslige poler, som et stort del af planteriget har. Og jeg støtter på i et sted i Livets Bog, hvor han så vil også nævne et af de her simple organismer, som var et af de første, der kommer ind i dyreriget. Det er jo sneglen. Så hvor mange snegle har faktisk begge poler og kan selv befrugte sig selv. Som jo er en reminiscens fra dyreriget, kan vi sige, at en snegl er et primitivt væsen. Der er ikke meget intelligens, og der er lidt reflekser og lidt sådan, men
man kan forestille sig, at det er et af de dyr, der lige har fået en fordøjelse. Og man kan sige, at der er lidt bevæger snegen sig hurtigt, men det kan bevæge sig. Kan I se det? Det er ligesom, man kan ligesom forestille sig, at det er planten, der lige er hoppet et hop, og så kommet over i en ny verden. Fra det sted, så er Adam og Eva så at sige i de her, i det sovende stadium, og så kommer vi ind i det næste stadium, som er dyreriget, som vi jo kender, og vi kender betingelserne, og det har der været sagt en del om her. Så det skal jeg ikke lige gentage. Men så kommer vi jo ind der, hvor vi så, kan man sige, støder på det, som begynder at blive et menneskeligt væsen. Og der skriver Martinus faktisk, at for 90.000 år siden, der opstår den første, kan man sige, de første, kan man sige, mennesker, som har en bevidsthed, der ligner vores. Og det er på samme tid, som pyramiderne blev bygget. Og der siger han, der sker der omkring pyramiderne et vist bevidsthedsskred, fordi der bliver, altså Martinus siger, der kommer nogle fremmede væsener, der inkarnerer altså fra andre kloder og så videre, der inkarnerer på jorden og lægger en ny grundsten, han har sagt, til den civilisation, som vi lever i. Og som en lille parentes i det, så stod jeg på et udsagn, hvor Pierre Torelle har en dialog med Martinus om der kan have været flere civilisationer, kan man sige, her på jorden. Og det siger Martine faktisk ja til. Så men, det går så længere tid tilbage, man har faktisk arkeologisk fundet nogle reminiscenser fra tidligere civilisationer, som tydeligt viser tegn på intelligens, og at nogen har formet noget osv., fordi det ligger i geologiske lag. Men i hvert fald til den her kan man sige, generation, til jorden, som vi tilfører, der er der et udgangspunkt fra 90.000 år siden. Og der har vi en rigtig god kilde, som er Nostradamus, som blev født i 1503. Og han beskriver en person, som hedder Kongen af Danmark. Kongen af Danmark. Og det kongebegreb skal jo forstås i samme moment som det her kongebegreb, som Martinus også tillægger Jesus i dialogen, der hvor han skal korsfæste sig, og Pontius Pilatus spørger ham, er du konge? Og så svarer Jesus, ja du spørger, og det er han så. Altså, men det skal jo forstås sådan, at det er jo en anden konge, begreb, et andet kongebegreb end det normale. Altså så det kongerige, Jesus jo kom til at og stå som fader for ham, var et stort religiøst rige med nogle undersåtter, nogle indbyggere, som jo faktisk kan man sige, knytter sig dybere til den kongeværdighed, som Jesus havde, end normal regenter, der forventer deres undersåtter. Så et kongebegreb har ligesom været en hellig ting, men er blevet udvandet til nu at blive sådan nogen, der stiller sig op i glittede blade og sådan noget, og men, kan man sige, det er noget, der stadigvæk siger nogen noget. Der kan man jo sige, at det er måske lidt mere den gamle verdensimpulses tilhængere, som siger noget, men det er stadigvæk noget, der siger noget, for ellers var det smuldret helt og forsvundet. Så, men Martinus siger så her i en situation, hvor han taler om julen, der hvor han nævner det her med pyramiderne og den her nye kultur, som vil vokse frem, og hele den, kan man sige, tekniske, matematiske verden, ligger jo også som grund, kan man sige, alle de tekniske begreber, blandt andet begrebet pi osv., ligger jo gemt i pyramiden, og der ligger rigtig mange tekniske koder i den. Og der siger Nostradamus så, at der vil opstå en manifestation i pyramiderne af kongen af Danmark. Nok så spændende. Altså min personlige opfattelse er, at de jo sender sonder ind med sådan nogle kameraer, sådan nogle, kan man sige, kabler med kameraer i enden, og undersøger nogle gange noget, hvor de prøver at
komme ind i skjulte kammer og sådan noget. Og jeg tror, det er så min personlige opfattelse, vil jeg sige, at jeg tror, at det, de støder på, vil være det her strålekors, som vi kender, som er unik for Martinus, det her med den runde cirkel og trekanten i midten. Det tror jeg, at det, de vil finde inde i pyramiderne, og det er jo ligesom, det er jo en form for logo for Martinus, det her, og ikke meget. Er det ikke, altså man snakker jo om, at det er det strålekors, der er hans hovedsymbol, eller er det sådan det, vi normalt kalder hovedsymbolet, man kan betegne som det primære hovedsymbol. Der er nogen, der i hvert fald siger til mig, at det er hovedsymbolet, det her strålekors. Hvad vil du sige? Nå ja, altså. På flaget? Ja, vi har flaget her, og der har vi det her strålekors, ikke? Ja. Hvad vil du sige, Ingmar? Men hovedsymbolet, det er jo... den nummer 11. Men til at begynde med, var det der hovedsymbolet? Ja, man kan se, som du læser, at det er en form for logo. Eller ja, altså ja, jeg vil også sige, at det er en form for logo. Ja. Men det siger Nostradamus i hvert fald, at det vil der opstå, det vil der blive fundet nok så spændende. Men vi kan i hvert fald se på den her udvikling fra 90.000 år siden, så udvikler mennesket sig, som vi ved, er koden i det her, det er jo selvfølgelig, at mennesket udsættes for lidelse, og det bliver mere humane, og vi kan jo se tilbage i tiden med skrækkelige historier om, hvordan mennesker opfører sig over for hinanden for x antal 100 år siden, og hvor lidt intelligensen havde betydning for mennesket, og hvor meget den primitive følelse har, og selvfølgelig er mennesket igennem den udvikling, som vi jo kender, at det har et instinktbåret gudsforhold. Det har et instinktbåret gudsforhold at forholde sig til, som fra dyreriget og fra de primitive mennesker, indianerne, har vi jo beretninger fra. De er jo klar over, at der er ånder i sten og i vand osv. Men vi, kan man sige, når vores udvikling den løber fremad, som den gør hele tiden, så bliver vi mere humane, vi bliver mere intelligente. Og der kan man se, hvis man kigger på den ydre kirkelige udvikling, så ser man jo, at fra Jesus manifestation, og her har vi så det, som kan man sige, er den ene side af skæbneepoken, han angiver for mennesket, det er jo i hans korsfæstelse, der siges der, at Jesus påtager sig skylden for menneskets synder, som er en af de kardinale begreber bag hans tilstedeværelse i verden, plus at der selvfølgelig er et stærkt tilgivelseselement i hans gerning. Altså ikke bare et teoretisk element, fordi her er vi ude i, at han rent praktisk, rent fysisk præsterer noget, som meget, meget, meget få mennesker vil have karakter til at kunne gennemføre. Han ved godt, hvad der venter ham. Men han flygter ikke, som Martinus også skriver. Han kunne have flygtet. Det var dengang muligt, at der var huler, og der var skove og kløfter, og han kunne have flygtet fra sin skæbne, men det gjorde han ikke. Han påtog sig sin skæbne. Så der ser vi så, at kirken knytter sig til både selvfølgelig tilgivelseselementet, som er et hoved, kan man sige, et hovedmoment i selve korsfæstelsen, men også at Jesus påtog sig sønderne for menneskeheden. Og det giver jo det, som mennesket på daværende tidspunkt var moden til. Og man ser så, at og nu er det ked af, at jeg ikke lige kan vise det her, fordi jeg har et meget godt billede af, at der faktisk jo altid har været en form for forudsigelse af fremtiden, hvis man ser fra den religiøse spirituelle side. Jesus' kongevideo var jo forudsagt i det gamle testamente. Det er stadigvæk ikke respekteret og accepteret af jøderne. Og så havde jeg en lang liste, eller sådan en liste over 7-8 religioner, hvor hver af dem faktisk har en forudsigelse om, at der kommer en verdensfrelser. Og det er sunnierne, det er druserne, det er buddhisterne, det er hinduisterne, og så videre, og der er så 4 andre religioner, som jeg så ikke kan huske nu. Men de snakker alle sammen om, at der kommer en verdensfrelser. Så man kan sige, at retningen er ligesom angivet, og at den
den guddommelige verden har altid været gavmild med at manifestere, hvad der kom i fremtiden og af nytænkning og nye impulser. Og så har vi jo, hvis vi så ser på kristendommen, der har vi så lille smule før Nostradamus bliver født, der har vi Luther, som slår 20 teser op på kirkemuren i Wittenberg i protest mod den katolske kirke. Han er selv teologisk professor og respekteret, og han vender sig mod det her afladet system, der hedder, at hvis man har syndet, så kan man få huset marmoren, så kan man købe sig ud af skærsilen. Og det er selvfølgelig et argument, som kan man sige, specielt den tiltaler den velhavende. Men der må vi så se her også igen, hvor meget element tro og hvor meget element intelligens er der i det her. Så, men han vender sig frygtløst mod den katolske kirke, og han er i en stor, stærk konflikt. Han bliver kaldt til regeringen i Worms og skal argumentere for sine synspunkter, hvor han jo er i stærk modvind den paven i Rom klager over ham og sender ham bandbuller, som han jo meget provokerende brænder offentligt på torvet. Og men så må man så spørge sig selv her, han er pioner, og han siger virkelig romeriet imod, kan man meget bogstaveligt sige, og hvor stammer det fra? Det stammer nok fra den her begivenhed. Men har han et vist befolkningsgrundlag bag sig? Har han det? Det har han. Fordi går det ham godt? Det gør det. Det kan man se. Hans tanker har grobund i befolkningen. Så det vil sige, at han jo, som jeg lige har forstået det, så er han, han blev afhørt af regeringen i Worms, og så er han så på vej tilbage til Wittenberg, vist nok. Og så er der en fyrste, der godt kan se, hvad der er ved at ske. Men han var jo selv fuldstændig frygtløs og gik ind i det med åben pande. Og så må man sige, fik han beskyttelse af guddommen her. Det gjorde han, fordi der var en privat fyrste, der havde en lille hær, som redde ud, hvor de regnede med at møde ham. Og så blev han faktisk eskorteret. De sagde til ham, ved du hvad, du får fyrstens beskyttelse. Fyrsten havde en borg, som var stor og stærk nok til, at den ikke sådan lige kunne blive overrendt. Og så levede han der i fredssomlighed og kunne arbejde med sit bibelarbejde og sine teser. Så, og vi ved, hvordan det er gået siden, og det er faktisk sådan, at protestantismen faktisk blev indført i Danmark cirka 20 år efter. Er det lang tid? Nej, det synes jeg ikke, man kan sige. Altså fra, at der virkelig var røre i det, så går der 20 år. Og ikke hans gerning og hans mission var jo ikke kun det her provokerende opgør, men også, at han blev gift. Så det vil sige, at han var jo i princippet katolik, men løsrev sig som pioner af protestantismen og blev gift, og dermed rev sig løs af den katolske tros påbud om, at præster skulle leve i celibat. Og det var jo det, som har skabt protestantismen. Og vi kan så se, at Nostradamus, som er født nogle få år efter, han bliver født nogle få år før, ja. Han udgiver sine værker, hvor der så begynder at komme en hel masse, kan man sige, udsagn om forudsigelser, som i begyndelsen drejede sig om, hvad der skete i det franske hof, men når han så revolutionen, så han også, og så videre, og hans, kan man sige, forudsigelser har jo været kendt siden. De blev så meget beskyttet, fordi han lavede det i en lukket form, så det ikke, han ikke, dengang var det sådan noget meget, kan man sige, det var forbudt, og det var kontroversielt at lave det, han gjorde, så han beskyttede det ved at lukke det ind i sådan nogle vers, som kun kunne forstås, når den egentlige begivenhed faktisk var sket. Så det var hans egen beskyttelse. Men man kan sige, så arbejder tiden så videre,
og nu skal jeg lige stramme af og rigtig an. Der kommer så en nytænkning, nogle videre knopskydninger, og det er det, at det teosofiske samfund dannes i 1875 i New York. Og her har man det, som jo så også er meget parallelt, Martine, det er, at der ligger sandhedsbegrebet over alt andet. Et eller andet, som jeg nu ikke lige kan huske, men det er that nothing as seriously as the truth or something. Det er simpelthen deres motto. Mm-hmm. Og ud fra den teosofiske bevægelse, som også vokser til Europa, der kommer antroposofien nogle år senere i 1902, så dannes antroposofien af Rudolf Steiner, som vil rive teosofien ud af den østlige sansehorisont, som teosofien har. Og det kan man sige, det er jo relevant, men man kan se i de to, nu nævner jeg lige de to eksempler, fordi alle sammen kender dem, men selve den tanke omkring reinkarnation har også levet i andre steder, det er andre levet i andre societies, klubber og foreninger, som har været forsigtige med deres medlemmer. Og hvor budskabet jo har været hemmeligt, fordi man som borger kunne blive konfronteret med det. Så det var ikke farefrit at have en tankegang, som lå på tværs af samfundene tidligere i Europa. Så mange har beskyttet sig ved at være selskaber, og noget af det har været tidligere frimurerordner, som har ændret sig lidt, sådan det er lidt mere kommerciel vinderretning og sådan noget. Men der har været mange steder, hvor der fandtes tanker om reinkarnation, som har været skjult for den brede offentlighed. Og så ser vi så her, at Martinus dukker op, og kan man sige, han funderer så sit første del af sit liv, så det offentlige liv som foredragsholder, på medlemmer af det teosofiske og det antroposofiske selskab. Fordi han skulle ligesom have et springbræt. Og der er det sådan, at han i 1900, så vidt jeg hedder, 68 eller 69, så laver han det symbol, eller i hvert fald han offentliggør det, det er 68. Han offentliggør det symbol, som Ingmar gennemgik ved de 12 grundfaser og livsministeriets løsning. Yes. Det er en milepæl, fordi der skiller han sig ud fra de andre åndelige retninger. Så siger han, jeg er suveræn, og jeg er alene, og jeg har et budskab, der skal stå helt separat. Og senere gør han så det, at han kalder sit værk, det tredje testamente, hvilket jo så er noget, han gør tid sent i sit liv. Fordi at vi havde en blasfemiparagraf, som blev ophævet i nogen af 60'erne. Og hvis man der anfægtede noget omkring Guds bespottelse, så kunne man blive straffet rimelig hårdt. Den, kan man sige, blev så ophævet i og med, at det blev så almindeligt, at man skulle provokere. Der var kunstretninger, der hed installationskunst og provokunst, og man skulle nærmest, hvis man kunne finde et eller andet lille bitte hjørne i samfundet, man kunne provokere frem med generer nogen med, altså, så var der jo nogen, der så sagde, åh, her skal vi over, fordi at, vi skal lave ballade i det hele, ikke? Og så kan man sige, at hele det danske samfund måtte jo erkende, at vi må opløse det der, fordi ellers så revner det hele. Så det blev jo nærmest hverdag, at man skulle prøve at finde et hjørne, hvor man kunne løfte noget op, som kunne man kunne provokere med. Så i hvert fald på det grundlag er hele det kan man sige, ytringsfriheden, det er fuld og helt i hvert fald. Der skal meget til, nu har man så strammet lidt den anden vej for at undgå alt for mange religiøse konflikter med andre religioner, som har til hensigt kun at provokere negativt. Det er sådan noget andet. Men vi må så se her, at det som sker i udviklingen er, at vi jo ved, at hvordan er det, at vi har flere, kan man sige, lag i os rent personligt, så det intelligente lag i os, det arbejder hurtigere i udviklingen end det moralske. Så Jesus sagde, at vi skal lægge jorden
vi skal gøre jorden underdanig. Vi skal prøve at, kan man sige, ordne alt det praktiske, så vi arbejder os hen imod en tilværelse, som kan blive mere behagelig, og det kan blive mere, kan man sige, vi kan leve sundere, hvis vi selv deltager i det, og vi kan opbygge en verden, som vi jo er på vej mod, og vi ved fra Martinus, at vi vil jo komme til at leve i en meget, meget behagelig verden, når vi kommer længere frem i moral. Men det, som man kan sige, som er hovedemnet for selve foredraget, det er, at vi kan sige, det her skæbnebegreb, som i Jesus' tid var meget uklart, må man sige. Fordi hvordan var skæbnen her? Ifølge Jesus' korsfæstelse, så var det sådan, at man kunne tage andre menneskers skæbne på sig. Kan man det? Så må man sige, er det overhovedet lovligt i vores nuværende samfund? Er det lovligt? Så kan jeg fortælle en lille sjov kørelærerhistorie, jeg hørte fra en kollega, hvor jeg sad til en køreprøve i Frederikssund, og så var der en anden kørelærer, der sad og underholdte lidt med nogle ret skæve og sjove historier. Han fortalte, at når det var for år tilbage, sådan, at når man skulle afsone en fængselsstraf, så var der i tidligere tid, jeg ved ikke lige, hvor kan man sige, skæringspunktet var, men der skulle man ikke fremvise billeddokumentation. Hvad skete der så? Så var der jo i det her lidt mørke, kan man sige, miljø, hvor man ikke altid lige overholdt loven og sådan noget, så var der måske en, der havde lidt spillegæld eller lidt narkogæld og sådan noget. Og hvordan kunne man så tjene penge? Så kunne man bare få det sygesikringskort fra den, der nu skulle afzone, og hvis man bare stillede rettet ud i venstre fængsel, så kunne man, og så var der jo, der var takser på, at en måned, det kostede så meget, og to måneder, og så videre. Altså, og så det fandt man jo ud af. Det var faktisk ikke engang lovligt. Så hvad skal man så sige til en guddom, der faktisk siger, at altså som, ja, nu er det så ikke lige ham han selv, men han lader sig jo, kan man sige, manifestere gennem andre mennesker, så der er jo sagt om guddommen, at han er altkærlig, alvis og alvidende. Så altså, og så må man så sige her, vil en alkærlig, alvis, alvægtig guddom straffe andre mennesker for noget, de ikke har gjort? Så er vi lidt ude på noget, som ikke er så almindeligt i hvert fald. Og man skulle sådan ikke egentlig tro, at det var okay. Altså, og Martinus trækker lige nøjagtigt det der emne meget langt ud. Altså, han siger, her er vi jo i familie med noget, vi læner os op af noget med psykopater og sådan noget, fordi altså, at guddommen med den alkærlige baggrund, som vi jo har fået vide, altså i princippet siden det første testamente, men i hvert fald fra det andet, og så til slut fra det tredje, at det er al kærlighed, der ligger bag hele universet. Og det er kærlighed af universets grundtone, siger Martinus. Så det her element af kristendom, der hedder, at man straffer nogen, og måske de forkerte, kunne det være noget, som stammer fra de mennesker, der på derværende tidspunkt læste de hellige skrifter, og måske blandede sine egne tendenser ind i de hellige skrifter. Kunne det være tilfældet? Fordi Martinus siger jo også, at det han jo vendte sig imod, det var jo, at kan man sige, da han selv kom i kristendomundervisning, så siger han jo, at jamen, det kunne han slet ikke forholde sig til, den her kristendomundervisning, han fik. Han protesterede jo ikke noget. Han sagde bare, han sad bare helt stille. Men han sagde, at han troede jo ikke på det evige helvede. Fordi, at hvordan var det i den første del af kristendommen, så skulle man jo sørge for at få folk ind i kirken. Og der var vist en, der hed Knud den Hellige. Han gav ret mange mennesker valget mellem at blive hovedkortere eller blive kristne. Så altså, man kan sige, der har jo været meget mørke sider af kristendommen. Og er det det så, vi er på vej ud af, der er Martinus i hvert fald meget klar i kødet ved at sige, at det her er
fortidigt tankegods. Så det, at man blokerer for reinkarnationstanken, hvilket kun er antydet i det andet testamente, altså hvor Jesus jo angiver, at man skal stikke sit sværd i skeden, fordi den, der ombringer ved svær, kommer selv til at dø ved sværdet. Og man skal vende den ene kæm til, hvis man bliver slået på den anden. Og han... det kommer nemlig lidt. Men det, at man blokerer for reinkarnationstanken, som jo så har været ligesom lidt af kristendommens grundlag og vilkår, fordi der har været nogen, som har haft den her reinkarnationstanke ind i billedet, men det har, som jeg sagde før, har det jo været noget, som har eksisteret skjult i skjulte foreninger og societies, der har gemt på det her. Det blev først mere offentligt fra 1875, da Teosofisk Samfund stiftedes. Og de havde jo et åbent budskab omkring reinkarnation. Men der hvor han siger, Martinus, jeg har en dialog med Nicodemus, som antyder, at der kunne godt være noget omkring reinkarnation, men det går ikke videre end det. Og det er jo ikke noget, som bliver debatteret særligt i kristelige kredse. Men vi må så sige, at det med reinkarnationen har jo arbejdet sig videre som en form for intuitiv logik, fordi man må sige, at der i dagens Danmark er et øget antal mennesker, som tror på reinkarnation. Og selvom de måske egentlig ikke har tilknytning til nogen teori, altså de er måske medlemmer af noget teosofisk eller antroposofisk, eller har noget relation til Martinus, så er det noget, som vokser. Og hver 9. år bliver der lavet en sociologisk undersøgelse i Danmark om bevidsthedsudvikling. Hvad folk mener om forskellige emner. Og der er antallet af mennesker, som tror på reinkarnation, det er voksende. Og den sidste tælling var faktisk, og nu taler vi altså om noget, som bliver lavet ordentligt, det er sociologer og så videre, der spørger folk på en ordentlig måde, så de ved, at det er kan man sige, gangbart og det er holdbart, det de laver. Og sidste gang, det blev talt for nogle år siden, der var 24% af den danske befolkning fortæller for tanken om reinkarnation. Ikke for, men de troede på det, at tanken om reinkarnation var det mest logiske i forhold til religion og hele livets store spørgsmål. Så må man sige, at der sker, selvom der er det ikke er så bredt, at der bliver diskuteret omkring reinkarnation. Det er jo ikke det, som der bliver i vores åbne debat og i vores trosamfund og nyhedsformidling. Er det ikke et emne, som bliver drøftet. Så men på trods af det, så stiger antallet af mennesker, som finder reinkarnation som en fornuftig tanke. Og så er det der, at vi så kommer ind i den nye verdensimpulses fortolkning af skæbne, fordi at det er der reinkarnationstanken dukker op. Og danner en intelligent baggrund for at tage stilling til livets store spørgsmål. På en anden måde, i det at vi ser, at man så igennem reinkarnationstanken, der ser man, at vi er selv årsag til vores skæbne. Og det kan jo være svært, synes jeg, at forklare til nogen, som specielt jo mennesker, som har et meget, meget vanskeligt liv. Og der skal man jo være meget forsigtig, men det er jo også sådan, at man kan se, at i hele det, som Martinus beskriver af den gamle og den nye verdensimpuls, der hvor han har det symbol, som vi kender, vi har jordkloden, som er delt i to bevidsthedslag, og det stammer fra det her, et af de første symboler, hvor vi har jorden og de andre planeter, men senere så danner han det her symbol ud fra det, hvor vi har en stjerne, hvor den gamle verdensimpulses personer bliver sat op i, kan man sige, nogle skemaer, fordi der er nogle tendenser, man kan se tydeligt, at der er noget, der tilhører den gamle verdensimpuls, som Ingmar også fortalte her tidligere, at hvis man er tilhænger af kongehus og ceremonier og store tattoos, og hvor mennesker, de
reagerer, kan man sige, i styrede flokke. Det er også at søge her og så videre. Det er mere den gamle verdensimpuls, men det, der også er tilfældet den gamle verdensimpuls, det er det, at man missionerer. Det er det, der er en del af den gamle verdensimpuls. Så det her er jo en ny, kan man sige, et nyt forholden sig til tro og Gud, men uden et missionerende grundlag. Uden et missionerende grundlag. Det at skulle missionere, ville missionere, det tilhører meget tydeligt den gamle verdensimpuls. Så her er vi et sted, hvor man ikke skal prakke hinanden noget på, man skal ikke hive hinanden, og jeg synes jo, det er selvfølgelig en svær balance, og jeg plumpede da gevaldigt i vandet lige efter, jeg stødte på det, fordi jeg kunne nærmest gå på vandet, når jeg tænkte på, at der var alle de her forklaringer, og jeg synes jo, at jeg skulle forære andre mennesker nogle gaver, som de så skulle ikke vise sig at være interesseret i. Men altså, jeg kom der hurtigt over det, og altså, må jeg så sige, at det er ikke det, man skal gøre. Jeg har sagt at til nogle få, at jeg er interesseret i reinkarnation, så har jeg ikke sagt mere. Og så må de så komme og spørge selv. Og til den her uge her, der sagde jeg jo også til dem, jeg kender, og sådan noget, jeg skal på højskole. Og igen. Altså, så hvis de så spurgte mig, hvad skal I undervise i? Så havde jeg svaret. Og hvis de havde spurgt videre igen, så havde jeg også svaret. Men altså, det er jo det. Altså, og så må man jo virkelig ruste sig med tålmodighed, når man har stødt på det tredje testamente og den mangfoldighed af logik og kærlighed og logiske tankerækker. Ikke? Der skal man altså nogle gange tage sig sammen, for ikke at synes, at man skal banke på alle naboernes døre og sige, at det er den her retning, verden går. Ikke? Så det, at vi udvikler vores intelligens, og vi analyserer, og vi påtager os ansvaret for vores liv, det er jo det, som ligger i en helt markant ændring af den skæbne, vi får i forhold til den skæbne, vi får i forhold til den gamle kristendom og selve den kristne kirke. Ja, så det var sådan lige umiddelbart, hvad jeg sådan lige kunne... nu kommer jeg lige tanken med en anden. Fordi jeg nævnte nogle spor, som antroposofisk og teosofisk samfund begyndte at trække ind i samfundet. Det dannede jo nogle tydelige spor og danner jo nogle helhedsforståelser for de mennesker, der deltager i de samfund. Men så har vi også et meget, meget tydeligt to andre spor. Og det ene af sporene er jo en meget, meget stærk banken på døren fra den videnskabelige verden. Fordi, Jens Peter, også fra dit foredrag der, hvor du snakker lidt om Niels Bohrs børnehave, så der kom faktisk ud fra de videnskabsmænd, som var en del af Bohrs børnehave, som senere blev dem, der deltog i udviklingen af atombomben. De var en del af Manhattan-projektet i Amerika, som dannede kan man sige, udviklingen af hele atombomben. Ud fra de mennesker, der stammede der faktisk rigtig meget visdom. Altså, og Einstein, som vi jo sådan godt kan lide at berømme, han var faktisk meget spirituel. Og nu havde jeg sådan nogle gode, kan man sige, boys med ham, hvor han et sted siger han, jo mere jeg studerer videnskab, jo tættere kommer jeg på Gud, sagde han. Og så et andet citat, jeg havde med ham, det var, at han siger, at intuition er bedre end intelligens. Og hvor er vi hen nu? Vi er jo ude i, at der er mange af de her videnskabsmænd, som får nogle intuitive blik, hvor de altså ikke kan forklare, hvad det er, de egentlig undersøger. Og jeg kan huske, at der var en af de her videnskabsmænd, som forklarer, at han holder ferie på Helgoland, siger han. Heisenberg, ja tak. Han holder ferie på Helgoland, og så går han en lang tur på stranden. Og så pludselig
så er der noget, der falder ham ind. Og så skynder han sig hjem, og så skriver han. Han skriver direkte om det. Han skriver, at jeg sad og regnede hele natten. Og det viste sig, at det indfald, jeg havde fået, det var fuldstændig rigtigt. Og så var det blevet morgen, og han havde været så grebet af det, at han jo åbenbart ikke var blevet søvnig. Så om morgenen, så sagde han, så gik jeg ud og så solopgangen, og så følte jeg mig simpelthen altså, belivet og, altså, og oplyst og, og utrolig lykkelig, fordi der havde han jo fået en meget, meget stor indsigt. Så det er det, som Einstein også siger, at så vidt jeg lige husker, det tror jeg nok er korrekt, at han fik sit erkendelsen om relativitetsteorien, den fik han, mens han sad og spillede klaver. Så hvorfor siger man Einstein, at intuition er bedre end intelligens? Det gør han jo, fordi han har en fornemmelse af, at der er en gud, der er en verden til, der er en gud til, og at man får den inspiration, man skal have, når man nu er moden til det. Så hvad sagde Kim Larsen, når han i tv blev interviewet og spurgt om, hvor han fik inspiration til sine sange? Hvad sagde han så? Så pegede han op i luften. Og ja, så der kan man se. Ja, nu kan jeg vist ikke lige komme i tanke om flere. Jeg kan godt lige supplere det, fordi ja. Så vidt jeg husker, da Jesus kom til disciplen, efter han var blevet henrettet og kom tilbage, så sagde han, nu skal I ud og mange folk, de gør det. Så vidt jeg husker. Så når man missionerer, så tror man jo bare, det er bare en måde, man missionerer på, der så kan være fejl. Fordi Jesus sagde jo faktisk, at vi skulle ud og missionere på en eller anden dag. Nu skal jeg huske det. Ja. Ja, altså han sagde jo, at, at disciplinerne skulle gå ud og udbrede hans kendskab til, til folkemængden. Ja, og så må man sige, at det, der skulle jeg lige have mit materiale, men i hvert fald, så ser man også, at fra Jesus fødsel, der går der 300 år, før det første land, Armenien, bliver kristen. Og så går der 50 år igen, så er der en romersk kejser, som beslutter, at kristendommen, han går fra at være en kejser, der kommer til magten på et tidspunkt, hvor de kristne er forfulgte, og han ændrer de kristnes vilkår fra, at de ikke mere bliver forfulgte, til de bliver fuldt accepteret, og så er det så en af de næste kejsere, som tvinger alle i hans rige til at blive kristne. Som, og det sker så lidt før 400, så fra Jesus fødsel, der går der så 400 år til, at det bliver en tvungen statsreligion i Romerriget, som var et meget, meget stort rige på det tidspunkt. Og så må man sige, hvis man så ser på den knopskydning, der sker med Luther, som der den protestantiske kirke, så må man se, at der sker jo hele tiden en udvikling af folkemasserne med de tunge lidelses betonede oplevelser, de får, der sker en modning, fordi at de nye impulser, der kommer ud af kristendommen, der kan man se, at befolkningerne er modne til det. Det kan man i hvert fald se her. Så var der en, der hed Hus, det så ligger lidt fjernt, men han blev brændt på bålet, så han var lidt for tidlig. Så man kan se, at der sker hele tiden en tilvirkning fra den åndelige verden til nye impulser, og at kristendommen bliver renoveret, og der kommer ny inspiration til. Og der synes jeg da, at det er en usigelig glæde at være med i, kan man sige, udviklingen af Martinus, og så vil jeg da sige specielt lige her, at jeg er meget tilfreds og taknemmelig over at være en del af det her.